Med en gardinbus fra Debel har vi gjort det nemt og bekvemt. Når du bestiller vores gardinbus, får du en række fordele. Vi sender en professionel gardinekspert hjem til dig, der tager sig af alt. Fra præcis opmåling til rådgivning om, hvilke gardiner, der passer bedst til dine vinduer. Vi præsenterer vores brede udvalg af gardindesigns og kvaliteter, alt sammen tilpasset dit budget og dit hjem. Efter vores besøg skræddersyrer vi dine gardiner efter mål inden for 3 uger. Derefter booker du selv en monteringsdag, der passer til dit behov. Så skal du bare læne dig tilbage og nyde resultatet. Det er nemt at booke tid i vores online-kalender. Du modtager et link på mail og sms, der giver dig adgang til vores bookingkalender, hvor du kan vælge den tid, der passer dig bedst. Bestil en gardinbus allerede i dag, og lad os hjælpe dig til den helt rigtige løsning fra start.